det er bestemt ikke flittigheden, der har bredt ham på det seneste for FCK, de gange han har fået chancen, så det mangler vi også bare. Og som jeg var inde på oppe i studiet, så ved vi jo ikke, hvordan der vil læse Ståle Solbakken. Ja, der er til armbøjninger. Det viser altså også noget om, hvor fedt det er, også nede i hans zone, og lige på halen. Ej, han er vældig populær, nordmanden, det er han. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.